I dag der skal vi lave en granolabar, og den her granolabar den bliver meget sprød, meget lækker, og den er super nem at lave. I denne skål der har jeg en halv deciliter kokosolie og en halv deciliter honning. Det skal smelte sammen over lav varme, og når det er smeltet, så hældes de her krydderier i. Det er vaniljepulver, det er muskatnød, det er kanel og lidt salt, og der er en kvart teskefuld af hver. Når det her det er smeltet, så hældes de her ingredienser op i, og her har vi en skål med cashewnødder. Der er 1,5 deciliter cashewnødder, så er der 1 deciliter mandler, 1 deciliter kokosmel, det grove kokosmel, og så en kvart til en halv deciliter aprikoser, eller tørret ananas, eller tørret finer, eller tørret mango, eller andre tørrede frugter. Aprikoser, nødder og cashewnødder, de skal hakkes på en plade, så de bliver hakket sådan groft. Jeg starter med at hakke 1,5 deciliter cashewnødder. Hvis man ikke gider stå og hakke dem på den her måde, så kan man bare lige hurtigt pulsere dem i en foodprocessor. Så er cashewnødderne hakket nogenlunde groft, og jeg hælder dem op i den her skål. Sådan. Så er det mandlernes tur. Så er mandlerne hakket. Så er der aprikosernes tur. Sådan. Så er kokosolien og honningen smeltet sammen, og krydderierne er også tilsat. Så skal de her hakkede nødder bare ned i, og kokosmelet. Så skal vi røre sammen. Når alle ingredienser er blandet sammen, så hældes de op i et smurt fad. Sådan der. Fadet her det skal ind i ovnen ved 180 grader i 15-20 minutter, og der skal røres i det cirka hver 5. minut. Så er granolaen ude af ovnen, og den er sådan lidt klistret i det, og den er meget varm. Jeg har 2 forme her, som jeg faktisk har fundet i IKEA. Og det er en form med et hjerte, og så har jeg en form her som en stang. Og her der putter jeg granolaen ned i og trykker det rigtig godt til. Og det gør det samme med stængerne herovre. En anden måde man kan gøre det på, det er at man har måske nogle forme. Og man sætter formen og fylder granolaen op i, og så flytter formen igen. Det man gør, det er at man fylder formen med noget af det her blanding. Man får trykket det rigtig godt ned. Jo mere man får trykket det ned, jo bedre holder granolabaren sig sammen. Fyld godt med granola i. Og så tryk det godt ned. Lad meget gerne massen køle lidt af, inden formen fjernes. Når granolaen har fået lov at køle af, så vendes de ud af formene på en plade. Sådan. Og de firkanter her, de bliver taget i sådan her. Lige holde ned. Sådan. Og så skal de bare have lov til at stå og køle helt af. På den måde bliver de nemlig mest sprøde. Så er granolabarerne færdige. De er blevet dejligt sprøde, og de holder også formen, når man tager dem op. Og de kan godt holde til lidt. De er rigtig fine at putte i is, til at sætte ned i isen, når man skal servere is for gæster for eksempel.
Nu skal vi i gang med en bar nummer 2. Det er en granola bar, der er uden nødder, så lad os komme i gang. Her er en anden granola bar. Den her granola bar, den er lidt anderledes, fordi der ikke er nogen nødder i, så hvis man har nøddeallergi, så kan man fx bruge den her i stedet for. Her der har jeg 2,5 dl glutenfri havregryn. Så har jeg 3/4 dl poppet ris. Man kan også bruge en riskiks, der er knust, eller risflager. Så har jeg en deciliter havregryn her, der er pulveriseret i en blender. Det skal være en tør blender, så det bliver til havremel. Så har jeg en halv teskefuld vaniljepulver og lidt salt i den her skål. Så har jeg 2 spiseskefulde bananmos. Man kan også bruge æblemos. Og så har jeg en spiseskefuld gurkebær og en spiseskefuld kakaonips. Så har jeg her i gryden 2 spiske kokosolie, der er smeltet med 3/4 dl honning. Man kan også bruge en anden form for sirup. Og det skal bare blande sammen det hele. Start med at smelte honning og kokosolie sammen i en gryde, og tilsæt så bananmosen. I en skål tilsættes havregrynene. Der var 2,5 dl havregryn og 3/4 dl rispops og 1 dl havremel, vaniljepulver og salt, kakaonips og gurkebær. Det skal så røre sammen. Og så tilsættes det flydende. Ja. Og så røres det bare sammen. Fordel dejen i et bad med bagepapir, og så sørg for at få trykket det hele godt sammen. Fadet bare i køleskabet, indtil dejen den er blevet mere fast. Så har dejen været inde i køleskabet en times tid. Den kan nu tages op. Den er nu fast, så man kan skære i den. Og så kan man skære eller hænge hvilken størrelse bar man gerne vil have. Så er der en lækker og fast bar her. Så er de 2 former for granola bar klar. Her der har vi en med havregryn, og her der har vi en med nødder. Den med havregryn er lidt mere fast i konsistensen, har mere bid, hvor den her med nødder den er mere crunchy og lidt mere sprød i konsistensen. Den her over, den kan også bages ind i ovnen, hvis man har lyst til en, der bliver lidt mere sprød. Men den smager fint som den er, og den behøver ikke blive bagt. Jeg håber I nød videoen, og jeg glæder mig til at se jer igen snart. Tak fordi I kiggede med. Hej hej!